Selvom diktaturer bygger på en tanke om, hvad der er bedst for landet, er det sjældent resultatet. Det skyldes flere ting. For det første kræver et diktatur, at borgerne accepterer ikke at have nogen indflydelse, og i stedet fuldt ud accepterer, hvad diktatoren bestemmer. Det kan være svært for borgere, der ikke er enige i beslutningerne. Forestil dig, at diktaturet har valgt, at der kun må spilles klassisk musik. Det er ikke alle borgere, der vil være lige tilfredse med dette. For det andet kræver et diktatur, at det er den eller de bedst egnede, som leder landet. Men hvem afgør, hvem der er bedst egnet? Mange personer vil mene, at de er de bedst egnede. Derfor er det i virkeligheden også ofte sådan, at en person eller gruppe tager magten i samfundet, fordi de betragter sig selv som bedst egnede, uden at alle nødvendigvis er enige i dette. Et tredje problem handler om, hvad posten som diktator tilbyder. Hvis man som enkeltperson eller gruppe kan bestemme alt, har man også nem mulighed for at forme samfundet, så det favoriserer specifikke grupper. Derfor kommer rige grupper i samfundet ofte hen til diktatoren og tilbyder en masse penge til gengæld for, at han gør nogle tjenester for dem. Der er mange af sådan muligheder for at misbruge sin magt som diktator, og derfor er det også de færreste diktatorer, der har lyst til at miste sin magt. I forsøg på at undgå at miste sin magt, vil diktatorer derfor eksempelvis forbyde folk at kritisere styret. På den måde fjernes borgernes ytringsfrihed. De vil også bestemme, hvad der bliver sagt i medierne, så befolkningen tror på, at det går godt i landet. Derfor ender diktaturer sjældent med at være det bedste for landet og dets borgere, men derimod rigtig godt for diktatoren.